Min forventning det var, at der var en masse interesserede mennesker, der er ude på at rekruttere kvinder til bestyrelser, og som er interesseret i at få flere kvinder i bestyrelser. Og det må man sige, det lykkes. Der er virkelig mange spændende mennesker her i dag, som har det til fælles, at de rent faktisk synes, at mangfoldighed er en god idé. Jamen altså, de pointer, jeg prøvede at komme med i dag, handler om for det første, at der er forskel på kvinder og mænd. Så i stedet for at blive ved med at snakke om, at jamen, vi kunne også bare lige og sådan noget, der er forskel, og de forskelle er faktisk en fordel. Så lad os bruge dem til noget, men lad os lade være med at snakke om forskellen ud fra gamle skrøner. Lad os bruge noget viden til at forstå kvinder bedre. Det er den ene rigtig vigtige ting. Og den anden rigtig vigtige ting, det er også det der med bare at komme i gang. Kom nu bare i gang, altså. Hvad er det værste, der kan ske? Og den tredje ting, jeg sagde, dog i en anden rækkefølge kommer jeg i tanke om, det er, at der er nogle måder, hvor man kan rekruttere kvinder på, som måske ikke passer i forhold til det setup, man har i dag. Man kan tage nogle hensyn, man kan snakke på en anden måde, som bliver mere interessant for kvinderne. For de skal jo også have noget ud af, de skal også synes, det er en fed post, at de kan bidrage med noget, og så kan man lige så godt arbejde ind i det.